Action! Hos os starter salget ikke ligesom i en klassisk møbelforretning, hvor man går ind og er begrænset det udvendige stående. Hos os der skræddersyr vi alt direkte efter kundens ønsker, og laver de den træsort og look og design, som de gerne vil have. Og derfor er en af vores vigtigste værdier ud over høj kvalitet, det er tryghed. Fordi vi skaber tryghed for kunden ved at være i dialog med kunden fra start til slut, både fra udvælgelse af de forskellige planker, til hele vejen igennem processen af fremstillingen af bordet, indtil vi til sidst personligt selv kommer ud og afleverer og monterer bordet hos kunden. Og samtidig så er mine borde skabt til at kunne holde i mange generationer. I de 12 år, jeg har lavet møbler, der har vi aldrig lavet to ens. Fordi der findes ikke to ens af de her borde. Fordi hvert et træ har sit hele eget look, sin hele eget struktur, hvilket gør det 100% unikt fra de forgængende. Kunne du tænke dig at læse mere om, hvordan det er at være kunde hos os, så kig ind på vores hjemmeside og se vores nyeste blogindlæg. Vi ses.